Hey folkens, Andy her. Woo, man! Ja, jeg har fået en udfordring. Jeg havde udfordringer. Jeg ved ikke hvorfor jeg lavede den her kanal. Ja, jeg skal spise 12 flødeboller på 1 minut. Ja, den her Facen fætter. Kan se her. Facen fætter står her. Trykker på den her knap. Så begynder den, og så siger den bip, bip, bip. Yep. Skal jeg ikke bare begynde, inden den her video bliver foran? Klar. Jeg smider den her, fordi jeg skal skynde mig. 1, 2, 3. Nu! Åh. Nej. Stopper nu. Det gik ikke. Det er fandme for dårligt. Nej, mand. Kokos er dumt at spise. Jeg er lækker, mand. 7 tilbage. Det er fandme for dårligt. Ja. Husk at stille flere. Husk at stille flere. Smager ret godt. Husk at stille flere udfordringer eller spørgsmål, alt muligt til mig. Det er min første video. Ja, mand. Del den. Alt muligt. Dislike den. Like den. Subscribe på mig. Lad være. Alt muligt. Du bestemmer det op til dig. Ha' en fabelagtig dag. Nej. Hey.